Baby Sapphire. 300 fod. Helikopterplads. Kran. Det er nøjagtigt sådan en, vi skal have. Hold kæft, mand. Hvor fanden skal vi lege sådan en hen? Aberdeen, det er helt fantastisk. Hvorfor vil man bruge 2 millioner kroner på at fise jorden rundt, tage blodprøver på folk, og så proppe den ind i en kæmpe skulptur og smide den ned i Stillehavet? It's actually, we are collecting 5,000 blood samples. The project is called Deep Storage. We're going to put a big 5 meters big sculpture into the Marianas Trench in the Pacific Ocean. We're like the opposite of Jurassic Park. We're placing things for the future. So in 10,000 years, when they pick it up, they recreate. What's your name? Mana. They remana you. Det er første gang, jeg har lavet et projekt, hvor der ikke er direkte sådan ting, man kan sælge. Det er pengene fosser ud af statskassen i øjeblikket. Alle de rejser, alle de der blodprøvnings, de er jo gratis certifikater. Alt er gratis her. Men jeg skal nok ordne det, ellers sover jeg ned på gulvet, og jeg er ligeglad. Projektet hænger i laser, men vi holder ved. Hver eneste gang, der ryger et billede, så kommer der en flyvebillet ind på kontoen. Vi rejser, og vi sælger, og vi rejser, og vi sælger. Vi må bare over for medierne og for folk, må vi bare sige, at det går skide godt. Jeg skal optræde i et program, der hedder Liebhaverne. De tror altså, at jeg er mange millionær og er i markedet for de her huse. Det er diskret luksus, det kan jeg godt lide. Jeg synes, jeg kan ikke rigtig sige noget dårligt om det. Det eneste skulle være, at det må godt være lidt større. I wanted to get you on the radio to talk a little bit about it. Okay, how much money is this going to cost you? Have you got an estimate at this point? I don't want to look at the numbers. At one time, this was stardust, and pretty soon it will be stardust again. It's going back into the bowels of the earth. The trench itself is the actual womb of this earth. In that womb, we're going to put back the seeds of humanity. Nu skal du høre efter. Du går ikke og taber den her hele tiden. Ellers må du overlade det til nogle andre mennesker. Vi kan ikke... Hør her, Hector har lige tabt den. Jamen, hold du den, Hector. Kom, vi kan godt gå, mens jeg skælder ud. Brug lige den der også, ikke? Kom. Det er President Underwood. Det er sådan, de titulerer ham, ikke? Robert Underwood. Underwear. Det var ikke sjovt. Nu skal vi være fokuseret. Jeg Hitler. Hitler. That's right, that was right. Hitler? No. Hi Hitler, no. Jeg er stadig ikke rigtig kommet mig over, at lige derude, der er der altså rigtig dybt. 11 km dybt. I går mødte vi en forretningsmand. Han fortalte os, lige inden Bush gik af, så lavede han lige hele Mariana Trench til et nationalt monument. Det vil sige, at de har claimet det. Selvom det er uden for deres sømilegrænse, så har de claimet det, og de kan gøre det, hvad de vil. Og der er nogle underlige rygter om, at det er til militær brug. Lige nu, der går det da fantastisk. Altså alle døre, de springer simpelthen op. Det er som om, der foregår noget, jeg ikke rigtig ved. Det er ligesom for godt til at være sandt.